Yes. Så gang 11 det. Ser stadig lidt på luksusfænden. Det er sådan et ung par. Et ung par, der er svært for at få deres penge til at slå til. Det er altså ikke fordi folk er dumme, at de ikke kan finde ud af dem. Det er simpelthen fordi det er så dyrt at leve i Danmark. Selvom man har 200-300 kroner om dagen til at bruge, så har man altså ikke så mange penge i Danmark. Altså 300 kroner om dagen, det er altså 9.000, men næsten 10.000 om året. 10.000 om året, bare for at bruge 300 om dagen til mad og benzin. Så man kan jo endnu på selv, hvis man har 6.000 tilbage efter ens regninger, så man kan fortsætte med, selvom man har 6-7.000 om året. Altså, hvis man overhovedet skal have nogle penge, og hvis man har sådan lav indkomst som mig, så bliver man så nødt til at lave, og selvom man har 6-7.000 om året måske, så bliver man til at lave super billigt, der er ris og pastaskruer. Hakket tomater, chili, sådan nogle mærkeligt billige ting, og datotilbus ting. Så man kunne måske holde det ned omkring 2.000 om året eller sådan. Så nu siger man, at man har 6-6.500 til rådigheden og sådan noget. Så prøver jeg bare at holde ens husvand totalt på minimum. Så er der så alligevel... Så er der så 4.500 tilbage til sjov og ballade og sådan. Men man skal også spare nogle penge op til nye ting. Man kan måske spare for eksempel 2.000 op om måneden. Ja, så hvis man sparer 2.000 op om måneden, så får man sparet 25.000 op om året. 25.000 eller 24.000 kroner, det er altså rigeligt til at købe sådan en computer til 6.000 i gang imellem. Og koster den her dog ikke 6.000, koster så 12-13.000 dengang. Jeg har købt sådan en billig gamer laptop på Elgiganten. Så omkring 6.000 kroner, sådan 6-7.000. Kan man jo godt gøre hver anden tredje år, så. Så tænk på lige at spise den der. Nå, som jeg siger, som jeg havde 6.500. Så nu er jeg så skrevet ned. Hvis man havde 6.500 til rådighed, sådan cirka. 500. Så mad 2.000, opsparing, ej ved du hvad, så må nok hellere sige 2.500 opsparing, fordi man tager altid lidt penge af sin opsparing, og så 2.000 lommepenge. Så hvis man havde omkring 6.000, så kunne man jo gøre det. Kunne man jo gøre det 2.000 til mad eller det omkring. Og så 2.000 i opsparing om måneden altså. Og så 2.000 til lommepenge, det er 500 kroner om ugen. Så men det er altså ikke meget, altså ikke meget fest og ballade, man får for 500 kroner. Så man skal så lige tænke sig om, man kan så stadig få øl 3-4 kroner stykke. Man kan få øl 3-4 kroner stykket i Lidl og Netto. Så. Altså, der er ikke meget bytur, man får for 500. En drinks koster 100 kroner. Og fadet koster, du ved ikke, 60-70 kroner og så. Der er mange måder at gå i byen på. Man kan også tage 10 kolde øl på Lille til 30 kroner. Med en til Københavns Havn med sin køltask. Der hvor alle de unge og
Islands Brygge, hvor alle de unge bader så. Det er altså ikke meget fest at sidde alene og drikke 10 øl til 3 kroner. Og så kaste op, og så vagte hjem igen. Det er altså ikke meget sjov, men. Så altså man går også i byen. Anna er bare en til, man går også i byen for at se nogle unge mennesker, se på nogle damer og høre noget musik og sådan noget. Altså man går ikke kun i byen for at bare drikke nogle øl. Så kan man bare sætte sig på en bænk, jo. Men der er også mange unge, der bare samles. Gruppe unge, der samles i en park eller nede ved Københavns Havn eller sådan. Drikker nogle øl og det der sommerspeed, hvad nu hedder det der. Sommersby, jeg ved ikke hvad det er for noget, tror det er sådan noget. Det er sådan noget cider-agtigt cider. Sådan noget æblemost cider-agtigt. Det smager faktisk fint nok, sådan noget cider. Men det er ikke rigtig cider, det er sådan noget industri. Man kan få sådan noget rigtig cider, der har været på æble. Sådan noget syrligt æblemost. Med 4% alkohol i. Nu tror jeg smager ganske udmærket iskoldt. Jeg ved ikke hvor man køber sådan noget hen. Det kan man nok give en vinhandler. Så lad os gå i seng igen. Nej, det er ikke fordi man er dum. Man ikke kan få sine penge til at slå til. Og selvom man tjener, man har nogle af de der mennesker, de har jo nærmest 20.000 kroner udbetalt. Det er simpelthen fordi, der er så mange forskellige udgifter. Så altså, alle mennesker kan jo bruge 200-300 kroner om dagen på ingenting. Så jeg køber 2-3 kopper kaffe og pizza hver anden dag og så. Og følger noget og kører lidt rundt i sin bil og så. Køber et par nye bukser og så. Der er noget andet en gang om ugen. Men altså selvom når min gæld falder gang, så skal jeg så stadigvæk spise billigt. Det er så ikke sådan, at jeg skal begynde at leve af bøffer og sådan noget. Men det der tror jeg kunne være en god idé. Prøve at lave super billigt. Altså 2.000 bøffer til det hele. Det er så altså til toiletpapir, barbergrej og sæbe og alle mulige ting. Så men det er så se måske 50 kroner om dagen til mad. 1.500 til mad og 500 kroner til sådan nogle ting, toiletpapir og ting man ikke kan spise til købt papir og poser og sådan noget mærkeligt. Så 50 kroner om dagen. Og så 2.000 opspring, 2.500 opspring. Og så jeg synes godt nok lommepenge, det er sådan rimelig meget, jeg skal ikke gå og bruge 2.000. Man kan faktisk godt spare rimelig mange penge op. Man kunne også spare 4.000 op om måneden. Man kunne spare 4.000 op om måneden, og så bruge 2.000 til mad. Og så 500 til lommepenge. Cola, så det er nok nærmere det, jeg skal gøre. Så jeg skal spare helt vildt mange penge op hurtigt. Hvis jeg overhovedet skal nå at købe nogle af de ting, jeg mangler bil og køre kog og sådan. Nej, så man kunne lægge 4.000 til side om måneden, så der er altså 50.000 på et år. Altså 50.000, der er så nok til kørekort, 20.000 og en bil til 30.000. Så det kan man altså gøre på et år. Så det er nok nærmere 3-4.000, jeg skal lægge til side på et tidspunkt. Så kan man altså lige pludselig købe sådan en gummibåd til 6-7.000, det kan man så gøre efter 2 måneder. Og en knaller til 12.000, det kan man så spare op på 3 måneder, 3 gange 4.000. Så går det altså lidt hurtigere.
så det er nok deroppe omkring, vi kan spare 3.100 kroner op om dagen. 3.000 om måneden. Yes. Men det er så dag 1.000 i morgen med John Winter, så vi lave nogle frikadeller. Jeg var ved at se YouTube, så var der sådan en reklame for det der Pluto TV. Jeg skal lige huske at drikke det her, inden det bliver koldt. Altså TV-avisen, så har jeg set det der særlig farligt for Kofus mænd. Nej, jeg er ved at se noget YouTube. Jeg vil sige, den der Cyberpunk, der kom en stor opdatering til den der Cyberpunk, hvor det er sådan en gamer der, han har 4 millioner følger, Jack Frax, men jeg har ikke hørt om ham, dem er der altså mange af, men de er altså også indfødt englænder eller amerikaner, de sidder på flydende engelsk og snakker, de sidder altså ikke på gebrokken engelsk, sidder og ævler der. Så er der så flere hundrede tusind gamer, der sidder og uploader, så er der kun, du ved ikke, 100 af dem, som har mere end 1 million eller sådan noget. Så er der ham der, nej det er det jeg så, det der Pluto TV, og vi har German Venice, lad os slukke ham, så Netflix. Så yes, ham sagde følger også lidt, jeg ikke følger ham, men det er sådan en ældre mand fra Jylland, der har sådan værksted, han laver sådan nogle ting. Spiller han Farming Simulator og sådan noget. Yes, men lad os komme i seng. Farming Simulator, det er altså rimelig kedeligt, det er sgu nok kun sjov for en selv. At sidde og klog på ens traktor, pløje og høste og sådan ting. Det er nok ikke så spændende for andre mennesker at sidde og kigge på en anden mand pløje mange 4 timer og sådan. Der er kun enkelte gamers, som har sådan nogle Farming Simulator YouTube kanaler. Så Farming Simulator er jo nok mest spændende for en selv, man sidder og laver alene. Det er også ligesom Truck Simulator, det er nok også kun en selv, der synes det er spændende at sidde og køre 8 timer. Så der er ikke mange, nok mange mennesker, der synes, det er så sjovt at lægge og se en eller anden mand, der ligger og kører 8 timer Truck Simulator. Så. Men lad os så gå og sænke.